Så har lige været i bad, og jeg har børstet hende rigtig godt igennem med Olipet Gold Brush, der ligger her. Jeg afslutter med at gå igennem med rullekam, også fra Olipet, for lige at sikre mig, at der ikke er flere filtre i pelsen. Så, og det er simpelthen hele pelsen, jeg går igennem. Så. Så vi skal lægge dig ned. Skal vi lige lægge dig ned? Kom, kom her. Vi bedre se. Så. Og det er, det tænderne, de ruller, og det gør så det er meget nemmere at komme igennem pelsen. Og det går bestemt ikke ondt på Sally at blive friseret med den her. Og den opfanger simpelthen, hvis der, nu var der lige en her, jeg stødte på. Den opfanger simpelthen lige, hvis der er nogle små bitte filter tilbage. Så og så holder jeg selvfølgelig lige lidt igen, sådan, så det ikke går ondt. Men går hele pelsen igennem med den her, også nede ved poterne. Den er simpelthen fantastisk, det må jeg sige. Den opfanger det, den skal. Og når så er jeg færdig med det her, jamen så er Sally klar til at få sat sin hårtop, og så er hun klar. Så! Ja, nu vil du snakke mere, hva'? Vil du snakke mere? Nej, det var godt. Jeg er dygtig. Jamen, du er dygtig. Ja. Godt. Så, men det var bare lige for at vise, hvordan. Og nu har Sally i hvert fald en super, super flot og lækker pels. Ikke også? Ja, skal vi se dig. Så. Hej. Dygtig. Du er en dygtig hund, ikke også? Ja.